Okkara mævur Mads Jakobsen nu voren trøttur av a genga fyrir ønskje. Tøyskil setter han seg vid bløvenon for a vita om ikkje starver til hansara. Mads Jakobsen detter om en lysing fra en timpermeistara som vil hava onkrarna hjelpa seg. Mads ringer Tøyskil til timpermeistaren for a vita om han ikkje vil bruk for søgner arbeidsmeie. Ja. Ja, goddag, det er Mads Jakobsen. Ja. Jeg kan se, at du søger noget arbejdskraft. Ja. Ja, og jeg har utrolig god lyst til at arbejde for dig. Okay. Ja. Hvor kommer du fra? Altså, jeg kommer oprindeligt fra Danmark, men jeg har lige været på Island, der hvor jeg er blevet udvist. Okay. Ja. Hvorfor det? Ja, altså, det kan vi godt snakke en lang tid om, men altså, jeg kender godt ham der Lalli. Hvem? Ja, ham islændingen, der var i fjernsyn nu her forleden aften. Nej, det ved jeg. Det tænker jeg ikke. Nå. Hvad har du lavet før? Hvad bare? Hvad har du lavet før? Ja, altså, jeg har lært en del keramik i fængslet. Okay. Ja, og også med noget dekoration og sådan nogle ting. Ja. Ja. Altså, hvorhen bor du nu på Færøen? Er det i Torshavn, eller hvad? Ja, ja. Hvad var dit navn? Det er Mads Jakobsen. Mads Jakobsen? Ja. Og så har jeg prøvet at køre noget gravemaskine. Okay. Ja. Og jeg kørte en gravemaskine ind i et fængsel i Østre Vandløse. Nu her for nogle år siden. Okay. Ja. Kørte den lige ind i muren. Ja. Hvad for et telefonnummer har du? Jamen, det er... ja, hvad søren var det for et? Altså, jeg bruger tit en telefonboks, så jeg aner ikke, hvad for nummer den har. Nej, jeg vil gerne ringe igen. Altså, det er ret så vigtigt, at politiet ikke finder ud af, hvor jeg er henne, altså. Hvad siger du? Det er ret så vigtigt, at politiet ikke finder ud af, hvor jeg er henne. Nej. Så det er bedst, hvis jeg ringer til dig, og ligesom jeg har gjort nu, ikke også? Okay. Men altså, jeg har også prøvet en del hjernearbejde. Ja. Ja, altså, og jeg er også rigtig god til med en fil. Okay. Ja, altså, jeg har filet mange træmmer i fængslet derovre, du. Ja. Ja. Men altså, jeg kunne utroligt godt tænke mig, hvis du havde noget arbejde i en bank, for eksempel, noget med en fil, ikke også? Mhm. Fordi det har jeg en del erfaring med, at arbejde i en bank. Og specielt om aftenen og om natten, hvis det kunne tænkes. Om det. Ja, har du det? Du kan ringe igen. Du kan prøve at ringe igen i morgen. Hvorhen til dig? Ja. Hvilke udsigter har jeg så for at få noget arbejde? Jeg må lige tænke på det. Jamen altså, jeg kender der mange gode mænd. Altså, jeg har siddet i et fængsel sammen med Jynke. Ja. Ja? Nej.